Hej derude. I dag der har jeg min ven med, Florian. Goddag. Goddag. Tak fordi du gad at hjælpe. Jo, selvfølgelig. Det var sådan lidt. Florian her, han er første mand, der prøver at være med i Tryller for kendte, skorstreg halvkendte. Og jeg vil lige vise jer, at vi har sådan en forudsigelse her, som vi slutter af med at vise. Og kan du bare prøve at tage det blå kortspil der? Og så bare lige prøve at vise det op til kameraet, at de alle sammen er forskellige. Okay. Jeps. Super. Florian, hvis du vil, så prøv at give spillet en god blanding. Bare en god blanding. Ja, eller bare blande sig så godt du kan. Bare for at være sikker på, at der ikke er noget fusk af en art. Super. Super duper. Sådan. Okay. Nu synes jeg, det er fint nok blandet. Nu er det fint nok blandet? Ja. Okay, kan du prøve at gå ind i spillet, og så bare tage et kort? Men du må ikke se, hvad er det kortet. Og jeg må ikke se kortet. Okay, vi må ikke se kortet. Ingen af os må se kortet. Okay. Så tager jeg lige det i midten, som jeg. Okay. Der. Okay, så tager jeg bare på at lægge det her på forudsigelsen. På forudsigelsen? Der er jeg. Super. Det samme det gør jeg. Jeg går også ind og tager et tilfældigt kort, jeg ikke ved hvad. Vi tager den her. Og lægger op på forudsigelsen. Okay? Så tager jeg dit kort. Ja. Der. Og lægger oven på mit spil. Kan du prøve at gøre det samme? Kan du prøve at tage mit kort og lægge oven på dit spil? Ja. Super. Kan du prøve at vende det kort om, som jeg har valgt? Det kort, jeg har valgt, den røde 3. Det er røde 3. Men det kort, du har valgt, Florian. Ja. Det ser mig også røde 3. Hvad? Ikke nok med det. Ikke nok med det. Så sagde jeg også, at han forudsigelse til at starte med. Du trækker alle røde 3 op her, fordi så får jeg psykose. Inden i forudsigelsen er der et kort, og det er... Rode 3. Okay. Yes. Ja. Jeg håber, du kunne lide det. Shit. Det der var ret mærkeligt. Var det ret mærkeligt? Var fucking vildt. Var det fucking vildt? Det var pisse vildt, jo. Tak. Jamen, det var fandme sindssygt, det der trick her. Var det? Ja. Florian, jeg ved ikke, om du har lyst til at fortælle lidt om dig selv? Om hvad du laver? Jo, det kan jeg da godt. Jeg er rapper til dagligt, og lige nu der arbejder jeg på højtryk for at få min EP færdig til tiden. Jeg har desværre ikke nogen data på, hvornår den kommer ud endnu. Det skal jeg lige have fundet ud af, men EP'en den er under højtryksproduktion i hvert fald. Så det, jeg glæder mig til, at den kommer ud. Og indtil videre, der har du du har et enkelt hit? Ja. Indtil videre. Hit, ja. Der har jeg udgivet My Lady, og det er også en af de sange, som jeg skal have med i min EP. Den har jeg udgivet som single. Da folk ikke kunne vente, så blev jeg nødt til at arbejde lidt hårdt før juleferien. Og så udgav jeg den som sagt den 24. december. Undskyld. Og den er så blevet taget rigtig godt imod i hvert fald. Så det vil jeg gerne sige tak for til jer, der ser den. Men tak fordi I så med. Og hvis I kunne tænke at se flere videoer, hvor jeg tryller for kendte og halvkendte, så giv den lige et like, og del gerne videoen. Hey. My lady, du er min eneste, en som jeg vil elske.